Hej kæreste du. Jeg har lavet tre videoer i den her uge, og det er lige før jeg har lyst til at lave fem til. Så jeg er rigtig, rigtig glad for, at jeg kan gå ind i min klub karmisk update og sende dem mere information omkring alt det, der foregår oppefra. Og inden jeg glemmer det, fordi det gør jeg altid, så vil jeg lige have lov til at præsentere mig. Hej, jeg hedder Sanne Fekel. Jeg er stifteren af hjertekriger.dk. Jeg brænder og ånder og lever for at bevidstgøre fremtidens spirituelle ledere, især kvindelige selvstændige og behandlere, ved at hjælpe dem med at stå snore lige i dem selv og komme på plads i tilliden og tiltro til dem selv, så de ikke går på kompromis i deres forretning, i deres privatliv eller med deres krop og hjerteværdier. Jeg brænder for at sætte kvinder fri til at følge deres hjerte og turde sige, fuck it, jeg skal den vej. Jeg har blandt andet selv været 12 år i det danske forsvar, det er jeg stadigvæk som soldat af reserven. Jeg er super hammerende mega sensitiv. Jeg er ikke mindst det, der hedder super mega højfrekvent. Det er der andre, der også er begyndt at positionere sig på. Men jeg tror, at der er rigtig mange, der tror, de ved, hvad det er, men uden selv at vide, hvad det er, og også selv at være det. Og det er en meget interessant tid, vi er i, hvor vi alle skal ind, og det er det, som videoen i dag skal handle om. Vi skal alle sammen ind, og vi skal ikke redesigne os selv. Vi skal snarere blive mere af os selv. Og det var også det, som en af videoerne her de forgangne dage handlede om. Ja, jeg har mange briller. At vi skal finde en anden måde at være os selv på i det liv, vi hver især har skabt. Og det betyder så også, at du skal spørge dig selv, som jeg skal spørge mig selv. Matcher det liv, jeg er i, den person, jeg har udviklet mig til at være? Jeg er sådan en, der udvikler mig konstant, og jeg er blandt andet sensitiv håndteringsekspert, krops- og adfærdsforandringsekspert, traumaterapeutisk behandler, behandler for behandlerne, shaman, numerolog, alkymist, karmic liberator. Jeg har mange titler, men mest af alt er jeg bare et menneske ligesom dig, der føler og mærker en masse ting. Og så skiller jeg mig også ud og er mærkelig og anderledes. Og det synes jeg ikke er forkert, fordi jeg synes nemlig at mærke selv, og det er det, jeg går ud med at budskab, at vores forskellighed er vores største styrke. At vi ikke er som andre, og derved skal vi også passe på med at passe ned i nogle kasser, som netop gør os syge. Og det var også en video for den her uge. Og det, jeg så oplever meget, gør sig gældende i den her tid. Nu vil jeg lave et sjovt lille legespil med dig. Kan du huske Hugo-spillet? Hugo fra TV2. Han skulle hoppe fra en isflage over til en anden isflage, og så skulle han hoppe derover i elevatorprogrammet, og så skulle han hoppe derover. Kan du genkende det at vende om til dit eget liv? I de sidste 10 år har det været sindssygt intensivt, og der har været drøn på med den karmiske indstrømning oppefra. Det har tvunget dig og mig til, især dig og mig, der er på den bevidste spirituelle behandleruddannelse, undskyld, behandlerrejse. Ikke spirituelle bevidste handlerrejse, men der er mig, der er på den bevidste rejse, den spirituelle rejse, personlig udviklingens rejse. Og der vil jeg så gerne lige lave en adskillelse. Fordi rigtig, rigtig, rigtig mange spirituelle og behandlere og terapeuter og dem, der arbejder med det, som jeg også gør inden for den holistiske verden. De ved alt, de kan alt, men de har ikke implementeret det og integreret det selv. Så de går på arbejde og løfter sig op til en frekvens, og så arbejder de derfra, men privat, så er de der slet ikke. Når du møder mig på gaden, så er henne her, så ser jeg sådan her ud. Jeg ligner mig selv på en prik, jeg taler det samme sprog, jeg er ikke anderledes. Jeg er altid den del i mig, og sådan har det altid været. Det kan godt være, når jeg tager uniformen på som soldat af reserven, at jeg lige passer lidt bedre på mig selv, i forhold til, at der er så mange mennesker, der kigger på mig. Og det kan jeg ikke altid lide. Fordi der er den gamle tids energi, og gå ud og være i verden på. Og det er, når man ikke er der, hvor man sælger sig selv fra. Altså at man, hvis du hører på mig, så ved du godt, at jeg tror ret meget selv på det, jeg laver, og jeg er også ret god til det. Kunsten er så også at huske, at jeg, den private Sanne, stifteren af hjertekriger.dk, skal også huske at være lige så glad og begejstret i mit eget liv, som jeg er i mit forretningsliv. Og der er det, at mange af de her mennesker leverer sundhed, leverer, find din passion, bliv dygtig til det, du laver, bliv synlig i livet, bliv sund og rask. Men prøv at se på mine hænder. De er der ikke selv endnu. De vil gerne lære folk om det feminine og maskuline balancen i livet, men de har den ikke selv, og det er der, vi skal være. Så når jeg refererer til det her Hugo-spil, så har de sidste år handlet om,
at vi skulle fra et, det her det er Hugo, der står her på isflagene og hopper, så har vi skulle over til et nyt sted. Så har vi overskudt til et nyt sted. Så sætter vi os lige og tager en pause, fordi vi har jo lige bestedet et Mount Everest. Og så tror noget af dig og mig altid, vi skal videre. Det skal vi reelt set også, men ikke nødvendigvis i tempo. Fordi nogen siger, jamen jeg har ADHD. Nej, du er sensitiv i større eller mindre grad, og så har du en bagage nede i dit underliv, der er fuld af traumer. Jeg tror ikke på det her med, at man skal lulle sig ind i en diagnose, og det har jeg ret til at være besværlig og kompleks og asocial og have popcornhjerne. Nej, det kaldes at være mentalt understimuleret. Det kaldes ikke at være til stede i din egen krop, at være disassocieret. Det indebærer det, at man er ødelagt, ikke som menneske, men noget i en er ødelagt, så man stritter lidt i alle mulige retninger, man har svært ved at holde sit fokus, og man brænder for meget ud. Og det er også den gamle tids måde at være i livet på. Og når vi så er der, hvor vi ikke er vores uforfalskede, autentiske, ægte selv, hvor forretningen ligger her, og vi ligger her, så smuldrer alt under os. Jeg udvikler mig selv hurtigere, end nogle gange min egen krop kan følge med. Og jeg udvikler mig hurtigere, end alle dem omkring mig, fordi jeg bliver ved med at folde ud og ville forstå. Så det her billede med at være på en isflade og have stået der i noget tid, og så smuldrer det hele fra dig. Og så står du på en ny isflage, og der ved jeg, at rigtig, rigtig mange er nu. Hvem er jeg nu? Hvad skal jeg så? Jamen, der er noget, der ikke er, som det skal være. Jeg mangler noget. Jeg kan ikke mærke, hvor jeg skal hen. Og det, de prøver at sige, det er, jeg har ikke mig selv med i det liv, jeg lever. Jeg er ikke glad i det her liv. Så de mærker godt, at de synker. Energien sænkes, de drænes lidt, de svækkes. Og der er en tristhed og en dyb melankoli. Og melankolien hænger blandt andet sammen med det, vi er nødt til at lægge bag os. At vi er nødt til at give slip på det gamle liv. Vi er nødt til at tage alle de gamle isflager, vi har stået på, og fjerne dem og træde ud på et meget mere sikkert farvande. Ikke bare en isflade, men en ny, næsten planet. Det var ikke det rigtige ord. Kontinent. Det er lidt det. Vi skal ikke ud og opfinde den nye tallerken i forhold til måden, vi er i livet på. Vi skal tage alt det, vi overhovedet har været igennem, alle de her gamle isflager. Vi skal forstå, hvad er det, jeg har prøvet hidtil, der er gået galt? Så væk med den isflag og videre til den næste, så at sige. Hvad er det, jeg har erfaret i min fortid, der gør mig det godt? Og så tag det med. Jeg har selv erfaret i det her år, at individuelle forløb med klienter duer ikke så godt for mig, fordi jeg bliver ved med at udvikle mig. Men det er at afholde gruppeforløb, hvor jeg behandler en hel gruppe online. Prøv at se, hvad der sker i mit ansigt. Yay! Jeg elsker det. Jeg synes, det er fucking mega fantastisk. Så der er de her to kategorier. Der er selvfølgelig også flere inden for den spirituelle branche. Der er både dem her, der praktiserer spirituel selvforherligelse. Jeg ved det hele. Jeg kan det hele. Jeg har alle uddannelserne. Jeg har arbejdet med traumer. Er du sikker på, at du har arbejdet med dine traumer, når du ser så mange skygger i andre mennesker, der er anderledes end dig selv? Er du sikker på, at du har sluppet det, du skal slippe i din bagage, når du kun kan omgås mennesker, der er som dig? Det er der nemlig ikke nogen af os, der udvikler os ved. Og så er der, vi er en meget lille skare, som bliver ved med at dykke ned, for at forstå, for at slippe, for at så rejse os. Og der er det netop, at universet kræver af os alle sammen, af os, der er i den her lille gruppe. At vi sikrer os, at vores livsformål, og vi, og vores kroppe, og vores liv er aligned. Så hele vores liv matcher den, vi har udviklet os til at være. Det hjælper ikke noget. Det er desværre til, at pludselig tjener du og jeg flere penge, men vi kører stadigvæk rundt i en lille skod bil, som ikke er særlig miljøvenlig og bæredygtig. Det var to ord, jeg prøvede at sætte sammen. Kan du følge mig? Der skal noget nyt til. Så jeg antager, at du, der sidder her hos mig nu, at du er også der i dit liv, hvor du kan mærke, at der skal noget andet til, men du ved ikke, hvad det er. At du mangler noget uden at vide, hvad det er. Du kan også mærke, at du har brugt dig selv forkert, eller du ikke har dig selv med i det, eller noget, der skal ændres. Men hvordan fanden kommer du derhen? Ræk ud. Jeg er lige her. Jeg forstår det godt. Jeg er selv lige så stille på vej. Og for hvert skridt, jeg tager, så elsker jeg at dele den erfaring og de indsigter med dig. Så kan du mærke, at vi skal føle sig på en eller anden måde, eller tænke sande, vi skal noget, men jeg ved ikke hvad. Så book din samtale herunder. Jeg vil glæde mig til at høre fra dig.